Du kommer ikke ind her. Hvad? Hvor er det fandme hver fucking eneste gang snart? Ja, du kommer ikke ind med de sko. Hvad med mine sko? Jeg var hjemme og tage de fine sko på. Ja, de er fine, men du kommer ikke ind. Hvad? Det er ikke derfor, det er fordi, du er en sur racist. Nej, jeg er ikke racist. Ja, du er det. Du er en sur racist. Det er ikke min sko. Det er fordi, du er en sur racist. Nej, prøv lige at høre. Altså, du kan ikke komme ind, medmindre du kan få dem her på. En svømmehal. Det er unødvendigt! Det er unødvendigt! Det er unødvendigt! Det er unødvendigt! Jeg kan godt få dem på!